Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag har jeg anden episode af Let's Play The Sims 4 Bliv Berømt. I dag så skal vi se om Olivia består den der audition, så når hun kan komme videre og lave den der reklame. Eller job, you know. I sidste episode, så lød jeg lidt dum med sådan, sådan noget med audition og job og så alt det der. Men jeg har forstået det nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke lige kom i tanke om det, sådan, for jeg ved det godt. Jeg lød bare virkelig dum. Og også, min nye mikrofon er her. Jeg skal nok passe på med ikke at sige for sådan høje p-lyde og sådan noget, sådan at det ikke lyder sådan her. Poppølse. Det gør sikkert rigtig ondt i ørerne på jer. Men jeg får snart sådan et windscreen. Der var vist også andet, jeg skulle sige, men jeg kan simpelthen ikke huske det. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg tænker det ikke. Men jeg tænker ikke, for fuck's sake, eller sorry. Men ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal gå i gang. Så ja, lad os gå i gang. Så ja, som sagt, så er Olivia til den der audition. Så gå tidligt hjem. Nej, det har vi ikke lyst til. Barbara, hvad laver du? Du er lige oppe. Hvad er klokken? Klokken den er 9. Okay. Jeg er lidt stille, fordi jeg tænker... hendes far. Hej Barbara, lad os gå ud og opleve byens unikke kultur. Jeg har hørt om, at der er en operaforestilling i aften klokken 20. Vil du med? Jeg rykker lige mikrofonen, for jeg kan høre mig selv, og jeg kan høre, at det lyder af helvedes til sådan pølseagtigt. Sådan. Nej tak. Jeg glemte også lige at fortælle jer, at deres forældre vil sikkert gerne møde dem, så når det er, at hun er kommet hjem, Olivia, sådan, eller ja, deres forældre vil gerne møde Olivia, så når det er, vi kommer hjem, eller Olivia er kommet hjem, så tager vi herhen og sådan griller, eller også laver vi bare noget mad inde i huset. Det kommer an på sådan vejret, I guess, fordi simmer, de kan altså også godt dø af temperatur. Jeg ved godt, jeg virker som sådan en ansvarlig mor, men, men ja, ja. Og hvad skal, jeg sagde det også i sidste episode. Stop nu med det der tv, altså. Måske skulle I gøre et eller andet han fik 67 kroner for puder. Jeg ved ikke, om jeg skrev det rigtigt, eller hvad. Puder eller foundation. Men i hvert fald, så vil jeg gerne have ham til lige at skifte sit tøj, så han kan optage en lille video, og så lad os vælge noget tøj herfra. Jeg ved ikke, hvad han har lyst til at have på i dag. Jeg tænker det ikke, men hvem ringer? En hættetrøje. Jeg har hørt, okay, det her er deres mor. Jeg har hørt, at der er en kendis på salonen. Skal vi tjekke det ud? Nej, mor. Var sådan forestil dig, hvis du var sådan i gang med at blive musiker, og så din mor bare ringede. Jeg har hørt, at der er kendiser nede på den der og den der bar. Mor. Totalt sådan pinligt. Nej, ikke tv. Okay. Nu vil jeg så gerne få ham til sådan at, dele opdateringer. Lave hype, svar på kommentarer. Lad os bare svare på nogle kommentarer, for ligesom at få vores selvtillid lidt op. Fordi jeg føler, at han har altid sådan gerne vil være YouTuber, men han har bare ikke sådan rigtig tåret at vise sig, som han er. Så tænker jeg, at han måske har fået nogle rigtig gode kommentarer. Jeg ved ikke som hvad. Så kreativ er jeg så heller ikke. I don't know, men sådan nogle pæne kommentarer og sådan noget, som han så læser op, og så han måske kan få noget mere selvtillid. Så sådan måske, sådan, jeg kan se, du er lidt genert, det er helt okay. Måske sådan noget, Anthony har nu fået 150 følgere. Nu har han 150 følgere i alt. Ja, han havde sikkert 0 i forvejen. Munter vlog, makeup tip, hvad? Nej, hvad? At det er vores far. Seriøst, gider I godt? Vi er nærmest sådan 5 minutter inde, og de kommer allerede og ringer og alt muligt. Studerer trends. Hvad var det? Jeg kan ikke huske. Så vi det ikke sidst? Olivia skal... Nej, okay. Jo. Arkeologi, fiskeri, kendisliv. Ja. Lad os bare, kigge på de nye trends. Audition mislykkedes! Nej! Olivia! Stakkels dig, nej.
du fik rollen. Du fik ikke rollen. Kasterne fortalte ikke, om det skyldes din manuskriptlæsning, eller om det var fordi, du tog en hel håndfuld mintpastiller fra receptionen. Det er sådan noget, jeg gør. Bare sådan, så kommer jeg hen, så der bøjser. Skal lige have nogen til min taske. Du må hellere træne dine færdigheder, så du kan klare dig bedre næste gang. Okay, for jeg havde ikke... okay, det er stadig det samme. Arkæologi, fiskeri, inspirerende vlogs. Så lad os lave en munter vlog. Men altså sådan... Hvad var jeg i gang med at sige? I don't know. Jeg tænkte bare, at det var sådan... For sjov, eller ikke for sjov, men at det var... ja, det fikser jeg lige, imens jeg snakker. Jeg troede, det var sådan for sjov med... At man skulle, at man bare skulle se, hvordan det gik, man ikke skulle øve sig. Men det er så åbenbart ikke, fordi tit med Sims, så er det bare sådan et, heldet med dig, heldet ikke med dig, lige meget. Sådan, du behøver ikke øve dig, men det er det åbenbart ikke med det her. Jeg tror, hun er sådan lidt ked af det. Måske skal Barbara, Anthony, han er jo nok i gang med at optage en video. Han har ikke lige tid lige nu, men jeg tror, han optager en video, sådan en munter vlog. Men jeg tror, Barbara, du går så ind og sådan siger hej til Olivia, sådan spørger. Sådan, hun kan måske se, at Olivia er sådan lidt ked af det, selvom hun smiler. Jeg har ikke MC Command Center, fordi det gik i stykker, da det var, at Bliv Berømt kom ud, eller jeg kunne ikke bruge det mere. Så ja, jeg kan ikke ændre humør. Lad os bare lege, hvordan deres ansigter ser ud. Men ja, det kan godt være, at hun kan se, at hun skjuler det lidt. Måske øver hun sig lidt på at se glad ud, selvom hun egentlig er ked af det, fordi hun måske skulle være ked af det i en eller anden rolle eller noget. Ja, jeg slår lige højt i væggene lidt ned, fordi det er pisseirriterende nu. Så lad os bare lige løfte humøret lidt og sådan sige, at det skal nok gå. Du skal bare øve dig lidt. Sådan lige give en krammer, hvis de er gode nok venner. Måske sådan, altså sådan nogle awkward samtaler, der siger man altid sådan, nej, det er dejligt vejr udenfor, ikke? Selvom det, wow, den der hund kan teleportere. Selvom at det egentlig ikke er sindssygt godt vejr. Men ja, jeg ved ikke, det ligner ikke så meget en vlog. Vi har ikke råd til det. Og sådan opgradere eller noget. Men jeg tror, at hun siger, det er okay. Og så tror jeg egentlig sådan, at det er Olivia, der går, fordi hun måske stadig er sådan lidt ked af det. Og så kommer hun bare ind og øver skuespil. Men ja, det er rigtig ærgerligt. Måske skulle vi øve lidt, producere et nyt nummer. Lad os bare prøve det her. Der er en, der ringer. Okay, lad os tage telefonen. Hej Olivia, talentbureauet Hverdagsstatister her. Kunne du være interesseret i nogle nye skuespillerjobs? Ja, skøn musik, reklame for saltet sæbevand, Vladislavs køleteknik og sådan noget medicin noget. Job, audition, tirsdag, hvorfor? Okay, audition tirsdag kl. 12, job onsdag kl. 9. Audition tirsdag kl. 19. Lad os lige se det her. Tirsdag kl. 12, tirsdag kl. 12, tirsdag kl. 12. Okay, så vi tager en af dem her, men vi kan ikke tage den der igen. Det tror jeg simpelthen ikke. Eller skulle vi? Vi gider ikke købe den. Vi har ikke råd til en guitar, så vi tager den her igen. Og bare siger, giv mig en chance til, at jeg er blevet meget bedre. Hun øvede lidt om natten, men altså sådan, ja. Det er rigtig cute det her, men jeg tror, at sådan lige har han fået niveau 2 i medieproduktionsfærdigheden. 10 flere numre, okay. Men jeg tror, at sådan cirka, jeg ved ikke rigtigt, når det er, vi slukker her, ikke? Så kan vi kun producere et nyt nummer, brandnummer. Så vi er i gang med den her, eller hvad? Eller, nej, hvad? Nej. Jeg tror, at Barbara sætter... det er blevet varmt. Okay, så jeg tror, vi griller derude. Så jeg tror, at jeg vender tilbage, når det er blevet tid til, at forældrene kommer over. Så det er simpelthen der, hvor vi ses igen. Og så får jeg dem egentlig bare til at lave sådan nogle praktiske ting, som at optage og alt det der. Okay, jeg ved godt, at jeg sagde det der, men... Han stoppede med at optage, og jeg troede, det var, fordi han var færdig, men der er ikke nogen videoer inde i sådan, inventarlisten. Hvor er det irriterende, mand. Ja.
Lad os prøve igen med at optage en video. Måske bare sige skønhedsprodukter. Bare lave sådan, med sådan skønhedsprodukter. Men ja, det også så Olivia har nået op i niveau 2 i skuespiller. Færdigheden. Optræde offentligt. Måske skulle Barbara lidt senere prøve at optræde offentligt. Men nu tror jeg simpelthen bare, at nu har vi ventet nok tid. Nu tror jeg, at... hvad laver han? At, at Barbara skal invitere forældrene. Nej, vent lidt. Vi planlægger en social begivenhed. Axel! Hvor er du dygtig! Okay, ja. Han tisser udenfor, men lad os have en... Jeg ved ikke, en hotdogfest? Okay, så vært, lad os bare sige dem alle. Og så gæster. Lad os bare sige Toby, Ami, ja. Og grillmester. Behøver man virkelig at have en grillmester? Nej, lad os bare gøre det her. Sådan. Oh my god, hvorfor kostede det penge? Oh my god, hvorfor kostede det så mange? Jeg ved godt, jeg stopper op, men det er fordi... Ej, come on. Det er ikke en vandpyt, det der. Det er tis. Mand. Stop det. Det må man ikke, Axel. Nu er du klam. Axel, gå ind... ved du hvad, Axel? Du skal ikke være udenfor. Hvad sker der her? Verden skal have et lejrbål. Ej. Har lært ikke at lege vandbøtter. Ja. Lad os bare låse døren. Sådan at Axel ikke kan komme indenfra. Og så når det er slut, så så laver vi det. Men ja, her kommer Ami. Som er... Okay, hun keder sig så. Og her bag er Toby. Så vi er vist alle sammen i en gruppe, er vi ikke? Ellers skal vi bare lige lave en. For jeg vil rigtig gerne have sådan at, lave en gruppe. Tilføje til gruppe. Ja, lave en gruppe. Og så lad os bare lave en gruppe med os alle. Og så sådan, skal vi bare lige sige hej. Jeg synes bare, jeg synes bare, at vi går ud her. Alle sammen går herhen sammen. Sådan. Nå ja, også vinklen her med... hvorfor kan det... Oh my god, hvor jeg er åndssvag. Oh my god. Jeg skal jo låse døren for alle kæledyr. Okay, men vinklen her med webgamet, det er sådan lidt underligt. Men det skal nok fikses. Eller det bliver fikset snart. Forhåbentlig til om 2 episoder. Men... ikke teleportere, hvad fuck har jeg gang i? Gå herhen alle sammen. Godt. Så ja, så begynder vi at grille. Jeg tror også, at Olivia er sådan ret spændt på at møde deres forældre, for hun har ikke fået snakket så meget om det sådan rigtigt. Sådan fået snakket med dem om deres forældre eller noget, så det er bare sådan lidt... vores forældre vil gerne møde dig, fordi de har hørt, at vi har fået en ny roommate. Så jeg tror, at Olivia kan være sådan lidt nervøs og sådan, på grund af den situation med hendes egne forældre, eller hendes egen far, fordi hun har aldrig mødt sin mor. Så ja, I kan se, sådan, hun løber lidt væk på en eller anden måde. Men de er meget søde. Der er hotdogs. Okay, så lad os bare tage en portion alle sammen. Og måske skal du stoppe med at lave, mad. Du skal også tage en portion. Så vi tager bare alle sammen en portion. Og så, nej, vi sidder ikke ned. Vi står op åbenbart. Men jeg tror, så siger hun sådan, måske hej til Ami. Bare lige siger... sådan, bare, måske, hun, okay, Ami gik væk, jeg ved ikke lige hvorfor. Hey, girl. Måske kommer hun til sådan at fortælle en lidt sådan akavet vittighed om ender til Ami. Måske vil Ami gerne snakke lidt sådan privat og sådan, hej. Det kan godt være, hun er en lille smule snobbet, men hun er i hvert fald sådan, hun skulle være meget sød. Men ja, det kan godt være, hun er sådan lidt sådan keder sig lidt, og det kan, det kan måske godt få Olivia til at føle sig en lille smule mærkelig, og det gør måske sådan, hun skal måske bare give et kompliment på tøjet,
Og så måske sådan lige gå lidt væk, fordi at det er sådan lidt akavet, det her kan jeg sådan fornemme. Så kan det være, at Barbara kommer over og sådan joiner, men jeg tror stadig, at Olivia går væk. Det var sådan, hvad sådan jeg føler sådan for. Og så skal hun selvfølgelig sige tak for at være kommet, og sådan give hendes mor et varmt kram, fordi det er jo hendes mor. Give et varmt kram, sådan der. Så det kan godt være, at hun kan sådan få løftet humøret lidt af, af hendes datter. Jeg har noget søvn her på kinden. Oh my god, jeg skal lige sådan der. Og sådan lige snakke lidt om solskinsværet. Så kan du se, hun sådan, Olivia gjorde sig lidt på en måde lidt mærkeligt. Det kan godt være, at hun ikke ved, hvordan sådan, hun skal agte. Ej, så stod hun bare og synger med i det hele. Stop det. Det er så pinligt. Men jeg tror, at Anthony måske skal gå hen og sige sådan, sige et eller andet. Jeg tror bare, de skal have sådan, diskutere nogle interesser, sådan, sådan snakke lidt om, romantikfestivalen, eller hvad? Ja, nej, karnevalsfestivalen nu. Men bare sådan lige snakke lidt sammen, sådan, hvor lidt sidde sådan, det kan godt være, at du er sådan lidt genert. Og sådan, ja, fordi det virker, han kan, hvordan skal jeg få det ud? Han er sådan en rigtig sådan sød, dreng, og sådan, og han sådan forstår lidt, så han snakker til hende om sådan lidt deres forældre og sådan noget, sådan siger, at det er en superstjerne, det her. Hvem er det? Hvem er du? Virkelig? Slå Kendis karisma fra. Hvad betyder det? Så det kan være, at hun bare går en tur i nabolaget, men hun vil måske ikke, blive set. Men det er okay. Men han fortæller i hvert fald lidt sådan om deres forældre og sådan noget, og sådan om, at de egentlig er meget søde. Sådan noget, du skal ikke være bange, eller noget, de er sådan egentlig ikke onde. Eller, ikke fordi hun tror, de er onde eller noget. Hun er ikke mærkelig eller noget, men ja. Det er så måske ud som om, at hun er sådan lidt ked af det på en måde. Men det virker lidt som om, at hun sådan ikke rigtig har lyst til at være her eller noget. Måske var det mere Tony, der gerne ville møde Olivia. Jeg ved ikke, hun virker en lille smule sådan ikke så sød. Det kan være, at hun... Ej, stop dog med at grille hele tiden. Det koster rent faktisk penge. Men jeg tror, at Barbara sætter sig tilbage, og jeg ved slet ikke, hvor Tony er. Hvor er Tony? Tony, hallo? Går I tilbage i huset, eller hvad? Are you kidding me? Are you kidding me? Are you kidding me? Det her, det er så irriterende. Kald hen. Nej, det kan vi så ikke. Okay. Lad os bare måske gå indenfor alle sammen. Nej, nu stopper I. Ej, hvor det virkelig. Ej, så har du også prøvet det. Fandme løgn, altså. Ja, så går vi lige hurtigt tilbage og sådan. Og måske at... måske at Anthony fortæller Barbara lidt sådan, hvad det er, at Olivia lige har sådan fortalt ham og sådan. Jeg ved godt, de står lige foran hinanden, men ja. Og sådan at Barbara lige kan sådan, måske snakke lidt med sin mor sådan lidt, fordi det kan være, at det er sådan mor, datter og så far, søn, der er sådan lidt tættere sammen, you know. Så Barbara går egentlig bare hen og ser sådan en dyb samtale, lige snakker lidt med hendes mor om det. Og ja, som sagt, eller jeg skulle lige til at sige, at det bryder Olivia måske så ikke så meget om, så hun går lidt væk og sådan. Det gør hun også. Så hun står bare lidt herude i køkkenet med sin mobil og sådan lidt. Og de snakker lidt sådan på kryds og tværs, og jeg tror... Seriøst? Skal du virkelig tage et bad lige nu? Kom ud, come on. Come on. Det er ret så sjovt at sige. Lidt træt. Tøm skrald. Nej. Så de krammer måske lidt og sådan. Hendes mor, det ser... Så lige det der der Army gik forbi, så gav hun hende lidt det der blik, ikke? Det der tilbage, som om hun ikke, kan lide, sådan, vil have det her så meget.
Men det er også ved at blive lidt småsent, så de skal videre til deres arbejde og sådan noget. Så jeg tror, at vi slutter den her hotdogfest og siger, det var det for hotdogfesten. Så Barbara, det er din hund, så okay, måske skulle vi lige kramme farvel. Måske Olivia, ikke fordi hun er sådan uhøflig, hvad er det? Ikke fordi hun er sådan uhøflig eller noget, men jeg tror virkelig ikke, hun har lyst til at sige farvel, sådan og sådan. Så jeg tror bare, hun går ind og øver skuespillet med det samme. Barbara kan lige hurtigt sådan, kramme hendes forældre farvel. Og det samme med Anthony, bare smid skraldet. Jeg er totalt realistisk. Så den skal lige finde det. Og så skal Barbara egentlig bare tage sig lidt af sin hund, Axel. Og så skal vi lige hurtigt låse op her. Og lige gå ind her og give Axel et bad. For det er sådan pænt vigtigt, og det der, det er så nasty. Så ja, jeg tror, at de skal gå nu. Så lad os lige se, bede om at gå. Okay, det er ved at gå, så kan Anthony lige optage en munter vlog. Hun kan bade Axel, hun kan øve sig på skuespil, og så ses vi bare på et eller andet tidspunkt i morgen, når han har redigeret video. Hun måske også øver sig lidt på noget musik, noget. Og at Olivia, ja, hun skal bare stå her resten af aftenen. Så ses vi nok, når det er morgen igen. Ej, jeg ved godt, det ikke er morgen endnu, men han blev altså færdig. Jeg så på ham, da han blev færdig. Men det er bare ikke noget i videoinventarlisten. Det er jo sådan lidt irriterende, kan man sige. Altså, hvorfor? Okay, nu kan vi ikke lave flere vlogs. Nu har vi vel lavet en vlog. Skal vi så bare... Men vi kan jo ikke uploade det. Hvis det er... Det finder jeg så en lille... Sådan, hvordan man skal fikse til næste episode. Der kommer Axel ind. Men ja, jeg prøver at se, om ikke jeg kan få det fikset til næste episode. Og så får jeg dem egentlig bare til at gå i seng. Og så ses vi, når det er morgen. Men ja, hvis I ved, hvordan man skal fikse det, så please skriv en kommentar. Fordi det virker heller ikke, det der med musikken. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig, at hun skal ud og sådan performe lidt på gaden. Men ja, ses, når det er morgen. Okay, så det er sådan nogenlunde morgen, sådan klokken den er 5. Men jeg tror, at hun skal lave noget morgenmad til alle, noget røræg og bacon. For hun er nok ret motiveret, sådan hun er også glad lige nu. Jeg tror, hun er... Hvad skete der der? Jeg tror, hun er sådan ret motiveret, på grund af, at hun har øvet sig så meget, så at hun kunne stå lidt op, og som I kan se hernede, så, så er hendes søvnniveau, det er sådan helt vildt i top, og jeg ved ikke lige, hvad hun laver der med maden. Men ja, hun står bare og laver noget mad, og nu er Barbara også oppe. Ja, du kan vente lidt. Nej, okay, ved du hvad? Du skal nok tage et lille bad, så du kan tage et brusebad. Jeg ved ikke, hvorfor de står så tidligt op, men det gør de bare af en eller anden grund. Og hvad laver du, Axel? Nå, du er ude og træne dig selv igen. Nå, hvor du sød. Vi skal også have trænet Axel lidt og gået nogle ture og sådan. Det er jo vigtigt. Nå. Nej! What? Nej, det går ikke. Nej. Åh nej, kom ud. Kom herud. Jeg kunne bare se, at gulvet det blev sådan sort, og jeg er sådan, hvad sker der? Nej, sluk hende dog. Sluk branden. Please, sluk branden. Hun skal ikke dø. Sluk hende. Thank God. Oh my god. Det var så tæt på, at hun skulle dø. Ja, så ved man, hvorfor man ikke skal købe et meget billigt brusebad. Men jeg tror... hun har taget sit nuttetøj på. Ved du hvad? Lad os nu stå lige roligt, og så lad os gå en tur med dig.
For du virker sådan pænt anspændt. Og ja, jeg låste døren på grund af, at jeg fik en besked fra en creepy vampyr. Men ja, lad os gå ud og gå på sådan en lille tur. Ja, og så lad os se, om vi har råd. Ej, nej. Ej, det her det er virkelig ikke godt. Vi har sgu da ikke råd til det. Vi har ikke råd til det. Vi har ikke råd. Nej. Og vi får ingen penge ved det her. Jeg er nødt til at købe det her komfur, så. Altså. Hvor det irriterende. Jeg hader bare det her spil en gang med. Det er så urealistisk også sådan. Hun ville have været sådan fuldkommen forbrændt og nok død i virkeligheden. Men ja, så. Ja, vi skal gøre gulvet rent. Nå, ja. Du går en tur med Axel, og så tror jeg egentlig bare, vi ses klokken 9, når Olivia tager til, audition, eller på et eller andet tidspunkt ses vi. Så tror jeg lige, at hun går over og lige sådan, siger tak, fordi opfører romantisk scene for drikkepenge. What? Nå, jeg tror, at hun vil, gå hen og virkelig sådan være sådan, og sådan, når han er stolt, det nuttet. Opfør scene. Skuespil. Måske skal vi sådan, sige sådan, diskutere interesser, sådan, virkelig bare sige sådan, tak fordi du reddede mit liv, og sådan noget, sådan, fordi det betyder jo virkelig meget for hende. Og vi er lige, hun står bare lige og fortæller ham, hvor glad hun er på grund af, at han reddede hendes liv. Men ja, så tror jeg, hvis jeg kan få dem til at, rense det her gulv. Og ja, så vil jeg gøre det. Og nå, I er stadig ude at gå. Yay. Nå, nu kommer de tilbage. Jeg vil i hvert fald gerne have dem til at komme tilbage. Så ja, gå lige herind. Ja, så ses vi på et tidspunkt. Hvem rører? Anthony, seriøst? Nej. Okay, ses. Nej, hun skal til audition nu. Mener jeg i hvert fald. Starter tirsdag. Klokken. Audition. Nå, starter. Det er klokken 12. Det vidste jeg ikke. Nå, ses der klokken 12. Nå, hvor de bare sidder og spiser sammen. Det skal jeg virkelig have et screenshot af. Og du sidder bare dernede. Dig skal jeg sgu også have et screenshot af. Du er sød. Ja, du er. Ja, du er så sød. Jeg skal have et screenshot for siden af dig. Reality report. Okay, 100 kroner. Sådan, nu skal hun i virkeligheden til audition om... nej, hun skal tisse, please nå til... hun skal til audition nu. Nå, ja, hun tager til audition, og så håber vi, at det går godt. Men jeg tror, at det bliver det for den her episode. Så giv den her video et like, hvis du kunne lide den. Abonner gerne, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så hvis du har noget feedback eller noget, så skriv det nede i kommentarfeltet. Selvfølgelig i kommentarfeltet, I kan jo ikke skrive det i beskrivelsen. Og så håber jeg sindssygt meget, at vi ses i min næste video. Hej hej!